Det var den. Nu kommer der sådan lidt en anden stil. Apropos stil. Vi har lavet mange forskellige slags temaer i vores koncerter. En hed sådan musik til film. Vi har haft Wiener-koncert. Vi har haft noget, der lige sådan en koncert nede i Maastricht med André Rieu. De flere af os, der har været nede og hørt af koncerterne nede, det kan varmt anbefales. Vi har lavet musical. Vi har lavet sådan en Tyroler-koncert med Sound of Music og Sommer i Tyrol og sådan, og så videre. Det næste nummer nu, det er sådan, nu er vi over i noget mere swing. Frank Sinatra. Han kunne ikke komme i aften. Men vi kan få vores egen crooner til at komme i aften. Han hedder Sebastian Klud Østergaard. Han synger Fly Me to the Moon. Eller nej. Sådan, så hurtigt. Det næste nummer, det er sådan mere stille nogen. Og det er en solist, hvor det er mange år siden, vi faktisk har haft hende med. Hun har været med på i musikskolens nytårskoncerter.
Og hun har også været med til den der koncert, vi havde omkring Sound of Music. Hun synger stadigvæk i musikskolen. Fantastisk dygtig elev. Så en fornøjelse at have hende med i aften. Hun har lov at synge sådan nogle stille sange. Jeg trænger også til, at hun bliver en... Så sådan lidt mere romantisk. Sangen her hedder The Rose. Og hende, der kommer med The Rose, det er Katrine. Giv hende en stor hånd. Katrine Havgaard. Lige for tiden, så er der meget fokus på The Queen. Der har været en film,
Der er noget musical, der kører også med Queen. Vi har et meget dygtigt orkester hjemme, der hedder Queen Machine, som laver koncerter næsten hele året rundt faktisk, med Queen-musik, Freddie Mercury. Vi har også lige lidt på programmet i aften af den slags. Vi tager en lidt mere stille afdeling først i hvert fald. Og det er en sang, der hedder Love of My Life. Og det er Jeanette Hollander lov at synge. Så vi håber, hun er her i aften. Jo, der er hun. Vi kan jo tage nogle kræfter sådan noget. Det er næste nummer, der skal være kor på. Stykket er lavet af til et orkester, der hedder BAO. Og det er ikke, desværre ikke Brande Amatørorkester. Det er Benny Andersens orkester. Det er ham fra ABBA. Og selv de der fantastisk kendte ABBA-numre, så har han også lavet masser andre numre, som måske ikke er så kendt i Danmark, når det kommer til stykket. Han laver sommer, han i hvert fald har lavet masser af sommerkoncerter rundt omkring i Sverige. Det, I skal høre nu, det er sådan en rigtig forårssang.
O klang og jubeltid. O klang og jubeltid. Det er en forårssang, og det er sådan en, de svenske studenter, de bruger, når de får en hue på. Så I skal lige forestille sig, det er kor, vi ser de her om lidt, er vi? Med studenterhue på, og så synger om foråret og den dejlige fine ting, som man har fået i studentereksamen. Nu skal man leve livet. O klang og jubeltid. Ja, så det her nummeret før pausen, så vil jeg ligesom forberede, hvad I skal have drikke derude. Støt endelig derude. Det næste nummer er en sang, som Alberte har sunget. Vi er på vej mod de lyse nætter, og den skal I have nu. Og ja, lidt stolt over at kunne sige, at vi har nogle spirvipper, der kommer og synger nu. Så lad os få spirvipperne på scenen. Giv dem en hånd. Sådan. Og de har lov at synge sangen for os. Så husk at smile til publikum, ikke også? Så er det jo succes. Godt. Den kommer her.
Velkommen tilbage. I er et fantastisk publikum. Jeg tror, det er det bedste publikum, vi nogensinde har haft. Så vidt jeg husker. Vi mangler lige noget fra første afdeling. Og det gør vi lige færdigt nu. Og det er så... Ja, det nyder det her, jeg skal nu. Kan vi lige prøve at få Sofie Vibberne heroppe? Heroppe på scenen. Sofie, Johanne og Astrid. Og du har lige noget til, hvis ellers Sadina, hun kommer... Nu skal se, hun kommer der. Ej, nu skal I bare se. Håber vi lige en gang. Fire vipperne. Hvem ved, måske ser vi dem en anden gang. Tak fordi I vil hjælpe os med koncerten. Hey, ha' det godt. Tak for det. Jeg glemte at sige, hvad vi skal spille nu. Det står i programmet. Jeg siger det alligevel. Once Upon a Time. Det er fra en film. Og det er ham, det her Morricone, der har lavet musikken til den. Jeg tror nok, Clint Eastwood var med i filmen. Det er mange år siden, den har været der. Men det er et stykke flot, flot musik, som stadigvæk er aktuel og bliver brugt rundt omkring i talentkonkurrencerne. AGT og BGT og hvad det ellers hedder. Men i aften, der skal vi prøve at høre den her Once Upon a Time. Læg godt mærke til teksten. Her kommer Jeanette Holle Larsen. Nej, det er noget med og hvad kommer så? Ah? Et ordentligt test, du skal.